I dag står jeg her med Fotokats vd Michael Humle. Uh, kan du berätta lidt om, hvad Fotokat holder på med? Ja, det kan det kan jeg. Ja. Fotokat er et uh, bolag, som uh, renser luften ved indånder, og vi primært uh, jobber med at fjerne NOx. Det er jo i den sidste dag her blevet veldig interessant, for det er jo også det, som Volkswagen er blevet kendt for. Inden om de sidste dage for at have noget software. Som og det vi har, det er, at vi har en katalysator, som man lægger i en overflade, så den fjerner NOx, når den får lys. Og det er det, vi er i gang med at skalere op og få sælge ud til markedet. Okay. Hur ser marknaden ut? hvad er det som driver marknaden? og hvad har ni for för konkurrensfördel jämfört med era konkurrenter så att Vores konkurrencefordel ligger indom, at vi gør en helt transparent, altså fejløs katalysator. Det giver muligheden at lægge ind den i et hvilket som helst overflade, uden designet af overfladen påvirkes. Det giver meget flere muligheder. Katalysatoren er vanligvis en, en vit øh, partikel, som, som, øh, som ellers kun går og anvendes som vit. Øh, vores fordel ligger deri, og sand er vi øh, vældig effektive til at fjerne NOx. Vi har real-life målinger fra Københavns Lufthavn, hvor vi har kunnet vise, at vi kunne fjerne op til 24 procent af NOx'en i luften. Og holde uh, uh, grænseværdierne uh, så inte de, uh, de var overskridende. Så, så der har vi stor Okej, Okay, tak. Uh, ni kommer listes på First North den 23. oktober. Og i samband med listningen, så kommer ni også genomföra en ny mission, hvor ni tager 22,5 millioner kroner. Stämmer det? Ja, det stemmer. Og hvad har ni tænkt at anvende pengene til? Vi har tænkt at anvende pengene til at skalere vores marknadsorganisation. Så det er penge, vi skal anvende til vækst, til ekspansion. Så vi anvender dem at bygge en forsætningsorganisation, som er større, der kan uh, vækste snabbere. Og så anvender vi pengene til at på, og gøre en public affairs afdeling så vi kan skabe drar i magnat. Okay, då tackar vi Mikael på fotokat.